et slogan i gamle dage, der hed Stenderup var landsbyen i midten, og senere talte man om den aktive landsby. Nu taler man om at slippe Stenderup fri. Ja. Hvad ligger der i det udtryk med at slippe Stenderup fri? En frivillighedspolitik. Det giver noget til alle parter, sådan noget frivillighed. Hvad giver det til folk i din generation? Der kommer en mulighed for at mødes, og så derudfra er tingene jo brugt. Der er kommet en seniorklub, er det ikke rigtigt? Jo. Prøv at fortælle lidt om den. Jamen altså, det er jo bare torsdag formiddag, der dropper folk ind. Det er på skolen, at man mødes, ikke? Ja. Er der noget med, at man hjælper børn også fra klubbens side? Vi har lektiehjælp. Jeg har en kollega på skolen, som har en mor, som deltager i seniorklubben, og hun er dårlig gående. Og nu har efter hendes mor nu har deltaget i seniorklubben, siden den faktisk startede, der siger hun, at hendes mor er blomstret utrolig meget op. Vi har et barn, som har behov for at have noget voksenkontakt, så hun kommer hen til hende en dag om ugen og besøger hende. Og ved at det barn kommer hen til hende, så gør hun forskel. Hun gør en bedstemorfunktion. Så føler hun sig lige pludselig noget værd, selvom at hun ikke kan ret meget. Og vi har fået lavet rampinde ved fritteren, så man kan komme ind med rullestol og sådan noget. Så det gør jo, at de dårlige gående kan være med os. Lise Nørresøller, du er tilflytter til Stenderup for cirka 7 år siden. Hvad var grunden til, at du fandt på at slå dig ned i Stenderup? Fordi der var byggegrunde, som lå naturskønt. Og så havde det selvfølgelig også betydning, at der var en brus. Det havde betydning, at der var en skole, og at daginstitutionen var tilgængelig. Det her projekt, det hedder Slip landsbyen fri. Ja. Er du informeret om det? Kender du noget til det? Ja, det gør jeg. Men jeg ser det jo også, for noget af det, der har haft betydning, det er jo for eksempel, at vores område, det der hedder Fuglekær, er blevet bygget op med bålhytter, og der er lavet en fin natursti for Fuglekær ud mod skoven, og den ser jo brugt af samtlige næsten borgere her i byen. Hvis det nu skulle blive Stenderup, der løb af med den her pris på 50.000 kroner, ja. Hvad kunne du så tænke dig, at de penge de skulle bruges til? Jamen, jeg tænker da stadigvæk, at nu der er lavet rampen op ved skolen, som Brutte siger, som de ældre har stort glæde af, men jeg tænker, det er meget et spørgsmål om at blive ved med at vedligeholde sti, og blive ved med at sørge for, at Fuglekær er attraktivt, og sørge for, at der er noget, som alle kan have glæde af. Hvis nu jeg skulle flytte til Stenderup, eller vi skulle fortælle nogle andre, hvorfor de lige netop skal vælge Stenderup, hvad skal vi så sige til dem? Jeg synes, at byen ligger rigtig fint, fordi det er tæt både til Hedensted, motorvej, stadigvæk uden støjproblemer, og til Horsens, og så er der enormt naturskønt her. Og så er vi et samfund, som rigtig gerne vil være her, og er glade for at være her, så vi gør noget for, at tingene virker herude. Så har vi et utroligt godt foreningsliv, som er med til at give et godt sammenhold, og folk værner om byen. Og man føler ligesom, at man er en del af en stor familie.